Hej, hvor er det godt at se dig. Det var så fint, det. Ja, det var godt. Jeg har forstået på dem, at det er udredt, at hun har Alzheimer. Er det ikke flotte? Jo. Allerede nu har du jo sagt, at I skal nok bestemme, hvad der skal ske. Nej. Jo. Han er en meget, meget behagelig mand. Han har bare ingen sygdomsindsigt overhovedet. Vi har fået søde børn. Vi har boet behagelige steder. Vi har haft godt arbejde. Det er et kedeligt forhold. Bare slap af. Vi skal nok sørge for, at alle tingene bliver i orden. Vi tror på omsorg som behandling. Det er ikke et plejehjem for rige mennesker. Vi har ikke flere ressourcer, end andre plejehjem har. Vi har sådan en statistik kørende her omkring medicin. Vi er nede på under et præparat i gennemsnit om dagen. Det er ret lavt, fordi normalt ligger de på gennemsnit ligger på 10. Nej, det er ikke til at holde ud, det der, hva? Det er de ting, der giver ham redde, når han lige pludselig mister overblikket, hvilket han kan meget nemt. Det er jo som en eksplosion inde i hans hoved. Nej, kan jeg godt forstå, at du har det sådan. Ved du, hvornår du skal hjem, eller har du tænkt dig at blive det her resten af dine dage? Har du tænkt over det? Ja, det, jeg bliver jo her. Ja. For det her er Vibeke. Ja. Jeg må jo sige, jeg har da ikke min kone med. Oh, yeah, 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 yeah.